Allakait sarfimmut tikilluaatsi maanilu issiaqatigaakka naalakkarsuissiulittaasuat Jonathan Motfield amma tiviutileqatigit kattuffiatiulittaasua Mogens Ploug Poulsen kiisalu tiviqarfitsinni allakaattassiortoq Søren Bak taamaalillungalu ataatsikkoortumik tivimut kalaallunaateraatiuanit ingerlannaqartumut tikilluaquasi ukiun pingasungularsuni piaqersaaneq ataatsimiinnerpassuarnik angalanerpassuarnill nassataqarsimasoq kalaallunaateraatiuata sulisuiso ilaannut ulapartitsimasoq maanna naammassisutut oqaatiginaqarsinnaalerpoq soorlumi aallakaatitap matuma nuummi raatiup illorsuartaanit toqqaannartum ingerlasup takutikkaa tiviya taatsikkoortoq eqqarsaatitut 1970-sikkut naangitsulli saqqummerpoq аатсаалли 1950 ааллартиннерани пимоорусамик пиарасарнақалерпоқ мааналу пивиусунгорсиннаангорсиманеранут апеққутаасимасут арлариппут Данмарк тивията ааллагаатитаас аторниссаат исумақатигисутигисассаасимауқ ааммалу анингаасат писариақартут писсарсиаанеқартариақарсимаппут тиви атаатсиккоортуми сигиннаарнеқарсиннаанissaанут синериссами атассутеқаат радиокеи тивимут аторсиннаангорлугу сувиареққиттариақарсимауқ таматуманилу писариақартут 10 миллиона кронит синнеқартут Данмаркип наалагааффията китиуумут атугассангортиссимавай нуумми раатиуп иллорсуартаани атортуссат Данмарк раатиуанит 4 миллиона крониник таарсигассарсиниккут писиаанеқарсиннаалерсимаппут қуянартумиллу атортуссарсиниалернеру налаани атортуссат пилэрсаарутааққартунит акикиннеруқисут саққуммерсимаппут таматума нассатараа атортуссат амерланерусут пинеқарсинаалерсиманерат таамалу намминеқ ааллагааттассиорниссамут аамма атортуссақалернеқ тассанили сулисуссат писариақартиннеқартут тамааса атаатсиккут пинеқ аярнераллэрпут малиннааюмаартулли нериуссаагут тассами массаккут ааллартиссутиссақалаареэрпуут таакку наамассисиннаасаат синериссами тивиэқарфиит сулиаан тапернеқарпата nunatsinnersunik takuti tassaqaaluttarsinnaagut Velkommen til studiet i Radiohuset i Nuuk, hvor vi har landsstyreformand Jonathan Motfield og formanden for FTV, Mogens Ploug Poulsen, foruden programredaktør i TV-afdelingen Søren Bak. Og dermed kan vi byde velkommen til samtidig TV i Kalaallit Nunaat Radios regi, som hermed er i gang med sit allerførste program, direkte fra studiet i Radiohuset i Nuuk. Hermed er cirka 3 års intensivt forberedelsesarbejde afsluttet. Tanken om en samtidig TV dukkede op allerede i 70'erne, men først i 1980 kunne KNR's ledelse begynde de konkrete forberedelser, efter at oplægget herom blev godkendt i Radiostyrelsen. Siden har der været holdt mange forhandlinger med de involverede instanser og foretaget mange rejser for at sikre det, der er realitet i dag, nemlig retten til at udsende Danmarks Radios TV-programmer, midler til at udbygge radiokæden til TV-transmission. Det var den danske stat, der skaffede de nødvendige 10 millioner kroner og udnytte lånet fra Danmarks Radio til TV-udstyr til 4 millioner kroner. Det var vores held, at der på indkøbstidspunktet var udstyr fremme på markedet, som var væsentligt billigere end de oprindeligt påtænkte, med det resultat, at der også blev råd til egentligt programproduktionsudstyr. Så må vi håbe, at det nødvendige mandskab til udnyttelse af udstyret vil følge efter. Men vi har dog noget at starte med, som suppleret med TV-foreningernes egne produktioner, kunne give en vis andel af lokale produktioner. Herefter vil jeg give ord til landsstyreformand Jonathan Motfield. Der er vel nalekkarsuisutsiulit taasuat Jonathan Motfield uqasaqassaq. Ja, qujanaq, uangattaq nalekkarsuisinnerlugit kalaalluunaata TV-kut аалгаатеққарнаани киккуллуунни сигиннаар тамааса сигиллуаққуакка таама иттумут мааннаккут нулатту қалуттуарсаанерани аамин уларс нуларсиассаа сумут
Am skilluaqwak algaatsuummi ittut radiopisortaa kiisalu aama sulisui taamatullu aama qaaqqusat. Soorlu qaatsiineqaarsoq toqqaannartumik aallagaatsernissaq ukiuni arlalinngortuni piaraarsarneqarsimooq. Tassalu taman aama pisinnaasimooq namminarsornerulsik uqartussat aama sulinaarnam peqataamata. Taamalu nunatta qaatiwat ingerlataanik akiussaaffigisaanillu. Toqqaannartumik aallagaatsernissat piaraarsarneqarnaat pisimooq. Kalaallunaat qaatsiwat ta kiisalu aama TV-liutiqatigiit. Isumaqatsigiinneqarneqatigut tassami pingaartissimeqatsigu aama TV-kut aallagaatitsinerit. Pisorta suliffeqarfiutaanit ingerlanneqaaluarunilluunniit aama TV-utillit namminarsortut peqataajuarnissaat aama nammaqataanissaat pingaartikkatsigu. Isumaqatsigiinneqarnaat tamatsigut paasinarpu uqitsuginnaasimanngitsut. Аамалу аёрнарторсиутиник соорунами наапитсиусарсималлутик. Кисианни иллуатунгериит аама кусанартумик пиумассоқарнерисигут нааммагинартумик нааммассинеқарсимаппут. Пиффис илуатсиллууқут савигиниарпакка сивилиуиқатигиит каттуффият. Аама сулеқатаанissamут аамалу кисами наммақатаанissamут пеқатаажумассималлутик. Аама малумуунакку таматумуун такутитсиммата. Soorlu qaatsigeriga imaassanngilaq TV-kkut aallagaatsinerit nattaqaatiwani isumaginiqalernerat ima kinguneqassasoq tassa TV-liutillit peqatsigiiffiis ataasiakkaat namminaarlutik aallagaatissarsinnaanerannu periarfissat maanna tassua killinneqartut. Tassa suli periarfissaqarpoq peqatsigiiffi ataasiakkaat nuneqarfimmi ilaasortaminnut aallagaatissarnissaannut aamma имаассиннаауқ ааллагаатассиа илаат нунаму таармут такутиссаллуги има пиуккуннаасеқартигисут порнингорлугит тоққааннартумиллуунни нуаттақаасиуанит ааллагаатинеқарсиннаасунгорлугит апаққутигисааяқарпоқ калааллуунаама аннакку тааматут атаатсимоортумик TV-ми кисигиннаарусеқалэрмат таава суна аама уагутунгитсиннингаани пингаартиллу сиунартулу оқаатигисиннаанериппут. Uqaatsigissaqa kissaatsigiipput TV atussagipput kalaallunaruissuat taangeqqisup aammalu inuisa siamaseqqisut inuusaatsiminni imminnut ilisaaniarnissaannut aammalu kultuurikku ilaannikku assiingissutitta nuna immikkoortuiniit immikkoortuinut imminnut naapeqatigissinnaangornissaannut inuutsissarsernikkut aama assiingissutigut ilisaaqatigiinniartaajaqarpagut kiisalu aamma piffinni piffinnut ileqquliussat kusanartut pingaartitagullu aamma ilisaaniassavagut kalaallunaat namminarsornerulersimasoq inuilu kultuurikku ukiumanna eqaarsimaa ukiunimakkunani eqaarsimaarlutik ingerlanialersut pisaajaqartippaat ilisaajaqatigiinnissartik aammalu anersaakkut timikkullu kingornutarisamik ilisaajaqatigikkiartornissaanut periarfissa makkua aamma atussallugit. Aamma inuiat pikkorissarnissaannu aamma TV atortaajaqarparput. Taamaalilluta aamma inuusuttut meeqqallu peruajartortut. Tamatumani aamma ilikkiassaasigut ilisimasassaasigullu inuunermikkullu aamma pingaartitassaasigut ikiorniassallugit. Taamma uqaasaqarlunga suli ataasiarlunga kalaallunnaata qaatiwata siullarmaarlunik TV-mi taamatut nuna tamakkarlu aallagaatsinera tikilluaqquara. Jeg byr alle seerne velkommen til Kalaallunnaata Radios første TV-udsendelse. Jeg byr envier velkommen til alle, der er i studiet, det vil sige Kalaallunnaata Radios ledelse og medarbejdere samt gæsterne. Forberedelserne med indførelse af samtidigheds TV har stået på en årrække, som det er sagt før. Det var Grønlands hjemmestyre, der i sin tid har været med til at tage initiativet til samtidigheds TV. Den mere konkrete planlægning af TV i Kalaallunnaata Radios regi er sket efter en række forhandlinger mellem Kalaallunnaata Radio og Fællesforeningen af TV-foreningerne, i det vi har lagt vægt på, at de private TV-foreninger fortsat deltager
og i media bærer de økonomiske børder i forbindelse med TV, selvom det er overgået til at være et offentligt TV. De nævnte forhandlinger har ikke altid været lige lette, og det har været problemer undervejs. Men takket være viljen til at nå et tilfredsstillende resultat fra begge sider, er disse forhandlinger tilendebragt på en positiv måde, og jeg vil gerne benytte lejligheden til at rette en tak til Fællesforeningen for TV-foreninger, for dens vilje til samarbejde og til at være med til at bære de økonomiske byrder, der er forbundet med samtidigvis TV. Det forhold, at Skandals Lunat Radio har overtaget programansvaret for TV, skal ikke forstås på den måde, at TV-foreningerne ikke længere har mulighed for at sende deres egne programmer. Det vil stadig være mulighed for, at den enkelte TV-forening sender programmer til sine egne medlemmer. Lokale TV-programmer kan være så interessante for samtlige sider, at Skandals Lunat Radio kan udsende disse direkte eller optager dem på bånd med henblik på en senere udsendelse. I forbindelse med, at hjemmestyret overtager TV-virksomheden, ligger det mig på sinde at understrege, at vi ønsker at bruge TV til, at det er det kæmpe lands befolkning, der bor meget spredt, lærer hinanden bedre at kende. Der er mange kulturelle traditioner fra region til region, som vi mener, det er nødvendigt for os og for ungdommen, at lære meget mere at kende, end vi har gjort hidtil. De forskellige former for at vores virksomheder i Grønland, fra nord til syd og til øst, kræver også en nærmere studium fra den opvoksende ungdom og fra os alle sammen. Det hjemmestyrede Grønland og dets befolkning har behov for at føle, at man ikke er alene om sit arbejde og sine byrder, men at man trækker på samme hammel. Jeg byder endnu en gang landets siger velkommen og erklærer med disse ord, at jeg hermed åbner Skandals Lunat Radios første TV-udsendelse. Tak til Jonathan Motzfeldt. Vi vil nu vise en lille program, som vi selv har produceret, hvor vi vil vise seerne, hvordan vi klarer os her i Radiohuset. Søren Bakuratok, det er jo slut, der går til sager på TV, der er fedt, der er sådan noget, der er dødt, der er sådan noget, så det er ret. Ja, den afgørende forudsætning for samtidighedstv er det, at Grønlands Televæsen råder over en radiokæde, som er en kommunikationsforbindelse, der strækker sig langs Grønlands sydvestkyst, og som nu også er i stand til at overføre et tv-signal. Og denne radiokæde, den strækker sig altså ud fra Gråthåb og nordefter, og ligeledes strækker den sig ned til det sydligste Grønland. Arsuk, Asluitsupa, Nanortalik, Kisalu, Narsakuyasak. Men så kan jeg sige på det sæt. Når jeg så har sagt, at jeg så har fjub, at jeg kan ikke godt, at jeg så der er nyt i svaret der, der er kun et sig også, at jeg har med TV, og jeg skal ikke sige. Ja, så er der prøvebillede fra Grønlands Radio. Der ser du ikke lukket af, som er i løren i. At du tog TV, og jeg lægger til din omvendt, at du tog ud. Der er som er regnet i bog, antenne. Der er nælug, at der synes er ret bog, antenne, mod der er med besøgsel imod. Galatene er ret i øvrigt, at du svarer dig, at du nogen er enig, når bare om en i situationen. Der er selv en bogtip, der er som er, at der er du ingen måde i bog. Galatligt, nu er der ret i øvrigt, at du slår svart der. Men så kan du ret i øvrigt kunne indlænge et sok, at man i TV kunne altså gøre til TV, at du nok har der sok.
at dø i så fire reaktiv. I så kaffe i så putte dessa og tjivik og ætlige et dessen ikk. Akkis ui saffik. Ammelu ætlige et tjivik og saftok. Dessen i sier putt tjivik mi. Teknikker at du tydelig så ille et marsluk. Nils Pavia, ammel Carl Frederik. Ætlige et dessen ikk. Ille et jo æsatt i mjønne rassimasjon ikk. Men sæk akkis ui tjivik. Tjivik ut. Jeg tok du i. Kan ikke lille ut. Mi så at jeg leser ut. Lopetungan siul-siul-lu tegu tippokput. Studiab kulli isa akun nagatafiet. Tässumellu sen ingoen ippok. Tässunga esingo sokkisien tässä nipinu atoktok mikrofonit akun nagannaanu atoktok. Tulliul-lu nilu esilisenik teottaen ammut aakisuin ammullu atoktok. Kiiselu saamallu päältuni. Meskiinenik äältäkäätit sisutinik ungesienit akutsivik. Masa kulu isi kisina sakpo tässä. Ahtika et tässä nik aakka suu sakfik ila tiut amma. Kwa sakta lak suu nam adamma kattahto. Aikulu ahtika et jitti sutit maskiin allarit. Ponni taama et tut kasetsi ponnit. Ahtika et tässä nik immiusi nammi adamma kattahput. Taama et tullu amma. Ahtika et jitti nam adamma kattahput tagu saakpullu. Ahtika et jitti sum maskiin amut. Anu ylhyn yvartin na gattartuk, aallartin na gattartuklu. Tawa, aallagad sigilog bachbud, aammalu. Aallagad alag suud, aallannigud. Aallagad jittisum ilangun na gattartuk. Lassuun aallann gassin naabud. Aallagad jittasad suunari. Soorlu, aansug madumani, taagu aallatugay. Unnumanna aallagad jittasad dullariyan na gannaad. Allan nama dogtu daan aamma. Allagajitad adadungaay siwul. Allagartalag suwillum nasuwiyaatinik. Allatu inam adan naqarsin naawu. Aammalu. Allagajitadan ul. Kikusulu qataasima naqsul. Tassuuna allagarsiun naqarsin naalutik. Isofigarpullu studia. Tassa immiussivik. Imalun assilifius artok. Naadal bingarlabba assilisutip. Aabba. Asilisut tämä että mahluvet laput aina lo apa joop ingat lepa. Studia silin fiugami kutlappe suo kapok kutli iselu ilat näätäp inisit niapa kaamanissa iluasit suon niatlu. Tässä lu kelet näitä raatiua. Raatiuit kuinnangit sok ämmäli tiivikut saksuotitanik ältäkäisit tiiviulasok. Ja, Mogens Bloch Poulsen, du er formand for noget, der hedder så fornemt som Fællesforening af Grønlandske TV-foreninger. Men Fællesforeningen har jo været stærkt involveret i etableringen af det landsdækkende TV. Hvor tror du, TV-foreningerne kommer til at stå, efter din mening, i fremtiden nu? Ja. Allerførst vil jeg gerne ønske jer alle sammen tillykke. Medlemmerne, bestyrelsen og medarbejderne ude omkring i landet. Og så vil jeg svare på de spørgsmål. Indtil nu har vi jo sådan set været ulovlige foreninger, der selv har stået for et programansvar. Vi har været pirater, der har hugget, og det er altså heldigvis slut nu, og det befinder vi os altså også godt ved. Men hvordan foreningerne vil stå i fremtiden, det kommer jo sådan set an på, skal vi sige, ja, her i Radiohuset, der overtager programansvaret. Det er helt sikkert, at hvis der kommer, som vi forventer, en masse grønlandske
producerede udsendelser, ikke bare ud fra kysten, men altså også her fra dette prægtige studie, så vil interessen ikke alene holdes fanget, men den vil vokse. Tror du også, at det kunne være med til at holde liv i foreningerne måske? Jeg ser en stigende interesse ude omkring. Og jeg kan da også fortælle, at i de sidste 8 dage, der er der faktisk opdukket 4 foreninger mere. Og det er jo altså tegn på, at de mindre steder nu også har fået en særlig interesse for at komme med på samtidighedstv-nettet. Hvor mange foreninger kan lave egenproduktioner? Ja, det er jo knap så mange endnu. Der er 4 foreninger, der har store og udbyggede studier. Og så er der 5-6 foreninger, der har mindre, skal vi sige, udstyr, som man altså kan købe i tilknytning til sådan almindelig husudstyr. Men dem har vi alle haft meget fornøjelse af. Vi har jo indtil nu haft en båndcirkulationsordning, sådan at vi har i Christianshåb kunne se, hvad man har produceret i Julianehåb og i Godthåb osv. Og interessen er der. Nu mener vi så, at den jo i væsentlig grad motiveres af, at nu kan det sendes ud over et samtidigheds-TV-net, sådan at vi ikke bare hører hinanden, men vi altså kan lære hinanden at kende, også billedmæssigt. Og vi forventer os meget af de nye muligheder. Og det er jo sådan, at indtil nu har der siddet en mand i studiet i disse 26 byer, men i løbet af få dage, når vi har fået indrettet os på fremtiden, så behøver der ikke at være nogen folk i studiet om aftenen. Og det betyder jo simpelthen, at de økonomiske midler, vi har afsat til tapning og til den mand, der har siddet der om aftenen, det kan altså nu bruges til andre opgaver. Og der er mange foreninger, der er indstillet på, at det skal selvfølgelig være til produktion af lokale udsendelser til gavn for jo altså befolkningen det enkelte sted, men formodentlig også af en sådan kvalitet, at det kan sendes ud hernede. Der kan vi måske lige resumere over for seerne, at TV-foreningerne får et 13 minutter hver aften efter TV-avisen, dog ikke lørdag, og så om søndagen er der fra 19.30 til 20 en halv time til TV-foreningerne. Men hvor mange TV-foreninger kigger på det program, vi har nu? Ja. Jeg regner med, at i øjeblikket så er Godhavn med, Edsminde, Holsteinsborg, Sukkertoppen og Godthåb. Og i syd er Nanorsalik med. Men det er vist også det, det kan blive til i dag. Og det er selvfølgelig beklageligt. Nu er der ingen grund til at komme med beklagelser her. Teknik er jo noget sært noget. Og når en bestilling går afsted i april, og man har de her 6 ugers leveringstid, så påregner man selvfølgelig, at så kan vi nok nå det. Men så er der altså det med, at nogle antenner af en særlig art skal leveres fra et firma i England. Og så er teknikken jo altså ligesom den, der tager magten fra os. Men i løbet af ganske få dage, så kommer der altså flere på. Og i løbet af 8 dage, så skulle vi stort set være dækket ind. Hvad forventer man fra TV-foreningens side af KNR? Vi forventer meget. Fra at TV-mediet har været et lokalt medium, styret af lokale interesser, så er det jo nu blevet et massemedium. Hvis vi alle var koblet på i dag, så var der faktisk 8.000 apparater, der kunne modtage. Og det siger jo ganske meget om, hvilken effekt en melding, en meddelelse, en udsendelse af kulturel eller aktualitetsmæssig art kan have her i Grønland. Det er den største del af befolkningen, der i løbet af ganske kort tid vil kunne følge med. Og det stiller jo selvfølgelig særligt krav. Vi har kunnet lave, skal vi sige, små udsendelser, bestemt rettet mod vores lokale befolkning. Nu er man i en ganske anden situation. Nu er det landet, man kan dække. Og det stiller jo selvfølgelig helt andre krav af programmæssig art. Vi kan sprede kultur ud, og vi kan en masse ting. Og det glæder vi os til at opleve
Vi er meget forventningsfulde, og vi håber jo og forventer, og ja, da jeg selv tænkte over det eftermiddag, så har jeg også noteret, at kræver faktisk mange grønlandsksprogede udsendelser i fremtiden. Ja, vi vil nu vise et eksempel på, hvad et fremtidigt samarbejde mellem KNR-TV og TV-foreningerne kunne have været, hvis vi havde eksisteret for længere tid tilbage. Det, vi vil vise dem om et øjeblik, er en koproduktion mellem Nuuk TV og Qaqortoq TV. Og den har ganske vist været vist i de to byer, men vi synes godt, at det her er et eksempel på en produktion, som skulle sendes til samtlige seere i Grønland. We'll be right back.
Missigisat hqasalersugit ayortaqarpasillugu annasimallugit nakinunerqamaso mingutaqanngivisso qamorissutut samaso unganangaqiso. Kamasat utisapat tamakisanatit Biviusut sinatusasuliunatik Nakinuna kamaso mingutakang iviso Kamakisutut samaso unganangakiso. Thank you.
Tässä atottopa suoraan kyllä tämä nyt siinä ja sijoittokassin nauk. Tämä kun saapu tänne nyt siviä, harvottelut siviä, sulle katsikiltu sikki, ei ole nyt miksi sulle jäsimä vähän. Nyt lopin tämä kunnen teko sinne kaasimä ja luottok. Ne lakutisi mä oppu, mä se kun ne jukkana ammattelun osuna tätsikkut, että kun sinä on ilätisellu. Siivi kannik perätsikiffi, tikerätsiit, mä tuon Imakas nasjollu katsiilässä vaikka TV ytsillä katsiit kettu fienni, if TV mi siulittää sup. Mouns blok polsini pätsää innan vaak, ukali katsiin raami, ukatsiki sai. Hätlä kammut, kyllä et näitä katsiua. TV kannik perätsikiffiit, tässä ni siulah suisuusut. Kyllä et näitä katsiua nilu, TV kut suli suulah sut, pitsua kuai suli esännu täämi ätlätstänni. Ilengutluu tava tiiviä kannik pekatiiviit, massakut seksi tiiviusut, ältäkäätitänik, tän makki märsunik. Ägni ottut pissu silimmik, tiiogannat, manna kangiuttok. Ältäkäätän piinnituksäätitään ammut tungasut, manna aakkenna kammata, tämän nelu, iluausuutiin rappaa. Nängi pohlu tiivi illokaffikkuu tahtum ingatlasimasok, ullumimit inuppasuan otatsikkut angusinnaa loppu. Kedäis näitä. Tämä on käsittelyt. Otetuisin sinne kattunut, siinä on se kattokappu, joka tiiviillä on ammattilijatottuappu. Päivänä kattunut on ollut tuappu, joka tiiviillä on ollut sisämät. Ältäkäisesti niikkut, että ottavasti saattut, ältäkäisesti on ollut tattullut. Tämä kuulisi niitä, että joka tiiviillä on ahvinillit. Mä tämä tosiaan, että ottavasti sänkäilu ahtoisikin siihen, että tungitsemik, ältäkäisesti on tattunut minun syljäminen. Kalutua jopa millen kuulu, vaikka tiivi tämä ku, ne minsuja minnik, päässä vaikka tiivi tannat, mä en, siinä se millä pisaa jaotussa tässä, että käytte sieltä ammattut, kyllä että näitä ratioja nyt, ne siinä rassin näillä on, että tässä on näin niillä, siinä on semmoisia mann rassin näillä ollut. Onko pohtu tiivi, että tikkut, en ole suonut, en kuin sinä sok, ei semmoista luofia riittik. Mä en ratio huusi tiivi rafieni. Pikkuasi on isoli sorapput, isommat luofiaut, inuiakasit, akonnan sunik, pisartunik, avaisittin iluttusäkessänik, eli isommat sitten tarumaa ratiut. Siivirannik peratiifi kettu fiat siulittaa sua muuns blok polsin nengiltoni okaluttu appok. Mä ennek kun tämä tätsi kohta, mä ajattelin käytä selonnikut. Peratiifi etä siekkä, et immik tamammik ajattelin käytä sorattannaat, pisaajau kiertueessa soktamakkoe. Tämä kohta, minkä sanon, on ikkussonnat, ne on kutaluu. Tämä ei sytik. Nukit, en ikään sellu. Nämmin ajattelin, että se on se minut, että on nousin näillissä vain. Onko nyt tuolla unnu mennä? Pekatsikin fiit, tellimet, tokkaan nahtumia, ajattelin, että sinä on kisin pekatäärin lahtut. Tässä kohdattaa sua, asiat, menitsok, nuk, kiiselu, kuitenkin nanottelik. Tämän ei osaa siinä appaa, tämä tuli. Pisutaan rappa, että ottuisi tämä tuon pisaaja katsin rattut. Upan nähti, pini anna kassimaa sut. Näitä tosiaan siinä kassimaa itsemme, kiinni vasta anna kassimaa mitä. Ilä tiutu, että se on kiinni liian kuin siinä tosi. Uttelimme kun ei vartti sonna kattusi. Kaitsikä, ne lungi kitsik, isommat luonnot nää pattosu. Eli näin sillä kassimaa ikä luottok. Tämä ei tok, ne minun pekätään on mikko, että se onnok. Kyllä näin näsunik, ilahtosin näitsik. Tässä minä olen suisimmat, mutta ältäkäisin näkassin näsunik, pitää suoraan täymäsutik. Syljaasin näsutik, kyllä näin teko sytissä tiuutta, pitää suoraan näsut. Uskon mäkkunani, nyt että ketas suvaisi vieni, teko sinne rapput, kun meitä tuli johtut Sven Haustin Mikkelsen, äsidiä liäi. Tiivili johtutta, saakko myrsitin tämän pulaasimavan. Tässä mä en ikätä suosimme saakkumaa sinne rappuun. Saakkumaa sinne rappuun, jotka mit tuliet, esidieliet, Sven Haustin Mikkelsen, niin suli jäänä kaksimaisut. Suliet nyt ei ongelmiset, ämmä me jotka mit tuli johtuen. Inu usuppat saattuun ilak, tässä helfiasin ykyy rappuun sumikkut. Nyt nuhun näy taudumi,
Kommunalvalget i Argentina mi, andre kan vi gøre som minimum op. Det er sådan sådan i nu nemlig slået os som sådan i. I nu sådan du har nogle andre misser end Danmark i mod op. Det er sådan du. Danmark i mod andre misser kun ingen til at angå til sig at oppe. Ejner Mikkelsen nu netop du sammen og kastet op. Du nu mi. Angå der dog, kig sådan du har måske også spist nogle dunge ved det så. Det er sådan du er med den. Han kunne sige, at han rapporterede 1932, hvis jeg slår noget, der er som ikke. Om jeg har sagt, at det er noget på at kippe mig, at jeg rette mod fransk, at jeg har sagt, at det er noget, du nu mangler at gøre på. Der ser du der med nogen ingen andet, du sagde ikke, at jeg kunne tage det ud, at med du, han kunne sige, at min et, nu der siger, at sæt bis, så jeg sagde ikke, at du må være det ud. Kan det altid, og kan du tage det ret, giver sig du af med sige, at du bare sagde, at I meget sagde, at noget, der er noget, der er mytologi, det er Jeg kommer ind og siger, at du slår en anden i nogen om, at det ikke er sagt du sådan. Det er meget godt, så rutter jeg sådan også med slået. Det sådan, så kommer sig til nogen mig. Det kunne godt sige, at på tidligt dag kan sige en gitud i dag til at slå som tidligt dag er sådan. Tusind med tidligt dag kan. Det er kun i dag, men det kunne godt sige, at jeg kommer til dig og tager den pinger til dem, når jeg sagt du sådan. Mig er sådan en ikke. Jeg har jo til en gitud sådan. Kigger du ham? Pinggir sih tak, nuan ni susah entah kau cuci rumah sakit tu, sok tak kau sih nak asyik dia dia kalau pergi tu pun nafsu cuci. Kita sedoa am tak kau ni sih tak kau nak sih nak kano. Pinggir sih tak, ayat cuci sih nak susah, nuan ni cuci sih nak susah. Am mari muda semua terus tu inu nop, nuan nafsu ina ni am okey macam tak sih nak asyik dia dia mahu sok sih tak. Asyik dia dia ni mana nuan nafsu tak sih nak out, aduak. Sådan nu sagde jeg, Jens Rosinge, med den der rasse mig så, vi opbørte jo, men du må sige unge til ud. At sige, at det der så om jo, prisunden ud, gik at der så ud, at sige, at det er ikke, det er så 60-19, der er nok, der du ikke. Det er sådan, at sige, at det er i noget sæt, du bliver det, gik en opbørt, i slut, umiddet, rennet, at sige, at det er slut, rimmer slå rennet. Der kunne jeg også nogle af dem der nede komme til de otte, Svend Haustin Mikkelsen. Der må gå ret dårligt op, at du ikke ved noget, at når du er med på slaveri, det tager sig masser. Det er simpelthen ikke noget til at sige det ud. Der kommer til de otte gange mig, ribber ud gange mig, i nu så de otte gange mig sundt, sundt mig i sundt ud, i den gode sundt kan du også ud, at når du er til ud, det er det tal jeg kan ikke til mig at noget der er så på en du er, at nu kan der så blive der sådan en anden slags besværende. Imik gua itu tertarik macam ni. Idu sudah suai sangat. Tersenyi atau keluar semua itu kena orang lagi lah. Ters tersenyi tak kau masih demi. Nampak itu kena kasih nasi udah kibat. So itu itam itu ni. So kau cik saya suci ada sangat. Ida ke kawan gua tani kasih asumi. Kena kasih nasi ada. Idu kafir seni ramad. Mereka nafiz semua. Ida khid kudat itu nak ramad. Idu nak kasih masih ni udah. Angutit amnet med kaldu, imi kuglasi sluet, at se ingen tunne rette bare så sluet. Til der tager sig med vej, og jeg kommer ud, der ser du den nakket til studier du, at sige det siger i dag, at man der kunne rette sin navn i nogen nære. Det er så godt i 90 år, endnu du rette du har sagt det andet, at man du nu er til nu, du er så rette du ikke, studierne er sådan, der er rette sin navn, og gøre det andet om rasier summi, rette du til at gøre det sluet. Kita uang kapok, imarun ni saya minum sana kapok. Kena musim ni amal kawal ni innasuk. Asyik dia terus susun melu. Tapi semua itu ni aja udah makasih yang gua ni. Ukarufi pinno saksi mawa ukarufi ringua alta ringua tunga. Tapi senua nafsu nafsu mik. Ida aja umah pasi uminasi naga waktu mik asyik dia terapun nafsu mik. Tapi segera minum asal terus tu aku ngah pitong mik. Tapi sesimin simik. Kunne jo også lukke til sorslu, at sige det er de også små. Der ser du den, når du ikke har med kasse igen, endnu et sorsk binarte med ugeoksid, der slutter så om i den, og kan du finde mig så rand i. Der kunne jeg jo nævne, at det ser vi endnu nu primært, så når du er den, at sige det er, du nu min rammer, så når du er så ny, sorsk rammer nok, sige det er, der kunne sænge, kan du ikke lide uen i, og så kan du sige sig på. Der kunne jeg endnu nu, at jeg vil nævne mig endnu, Jeg har sikkert så kommet på gavet i Nafjerni.
Nu er nærmest ret stort, du nu i mærke i mærke den nattar, så nu kigger nogen i, så der er stort en person med dig nu, og du fik så fik jeg en mikro. Det så i mange tog, kan der sådan noget med til at sådan sige nu er så pingartin nu med Carsten Mikkelsen, kan sige nærmest i mærke der jeg rammer min. Uover kan der sådan komme til at nik, så det kan der lidt komme til at nik, så det er ret. Jeg var mod sig kommer nu at du ser på nu når det er mig, hvor du nu er så slut, kan sige nu der er nærmest mange der er meget sjovt så slut nu. Am pingart til på nu når tiden er meget slut til at nik, der kunne så ret det så slut der. Der er meget slut nu. Nu tager sig et sæt af mig i mig. Bissar sig et sæt, bissar sig en rassin af alt. Ja, desværre er det kun borgerne i Nuuk, der denne gang får glæde af Svend Haugsten Mikkelsens værker. Men de er altså udstillet på Landsmuseet indtil 15. november. Svend Haugsten Mikkelsen i Basilia Liai, der som er sagt, nu er mig jo ikke simik, der kunne sige, at jeg er lagt bad. Jeg siger, at der kunne jeg andre sådan, at nu er bare 15. i et tikkert lov. Og så skal vi måske lige gentage, at TV-foreningerne får sendetid hverdag fra 20.02, altså efter TV-avisen, og til 20.15. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Lørdag får TV-foreningerne ingen sendetid, men til gengæld bliver der en halv time søndag fra kl. 19.30 til kl. 20, hvor vi så starter TV-avisen fra Danmark. TV-rendning bliver rigtig fedt, men at det er et tidspunkt, der er for sig, at der er ikke godt i mig, og der er klart ud til et der er sin gang om midt, der er mange gange langt ud, under godt. Og finde bare så kan TV vise gode ranget. Der er så mange gange til ud. Og finde bare så ranget, at den er pinget så tungt er nut. Bare til at finde min altså det som ikke, men det er noget som ikke. Der kunne sin er på. Og finde en gang ikke godt pinget er altså det der er så bare mig. Under godt. Og finde pinget så kan et, når noget der kunne nå der kan nå til ud. Og finde pinget så tungt er nut. Nem minnok. Altså det som ikke, altså det sin er så på. Og så er der kun tilbage at med denne udsendelses titel at sige velkommen Grønland og på gensyn. Når kan der udslå alt det, at man dummer, der er gået der og ret i en af svar, kan lade lidt nu, at det kan slå alt.